compliment, sir. Here you go. Oh, thank you. Have a nice day. You too, you too. Deutschland. Oh, what a beautiful morning. I would like some water. I'm a good man. Can I have a cheesecake? What about now? Do you like latex? I love latex. Me too! Okay, nu kommer på hovedet. Og jeg kommer ind, og så skal husk, man skal kunne se jødestjernen, og den kører stadig. It's rolling. Okay. Ja, hvordan skal jeg så? Hvordan skal jeg kunne se jødestjernen? Bare kom gående sådan, prøv, hvis du går forbi med den her, så kan man ikke se sådan nogen. Jeg kan også bare gøre sådan her. Jeg skal bare komme sådan i forhold. Jeg skal bare sådan. Så skal du vente om, hvis det er det. Gik sådan ud. Oh, det var ikke live. Nej, vi tager en mælk først eller noget andet. Ja, det er god det. Ja, det er god det. Jeg tager en vand. Så tager jeg den her. Så skulle du stå og holde den her op, Andreas. Okay. Okay. Nu har vi den. Okay. Ja, kom nu. Kom nu. Nu leger vi. Det var ikke præst, hva'? Jeg tror, vi stopper den. Stopper den, og så tager vi den, når vi er klar. Godt! Kan vi ikke bare være sådan noget? Sam, kan vi ikke bare være sådan noget? Så skal vi cut. Man kan faktisk se mig, så er det godt. Nå, man kan se, at der er.